Gunsø, se stille. Hold op. Gunsø, de har jo ført lige fra vi startede. Ja, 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 ja. Næsten til vi sluttede. Ja. Så den sidste dag, så tildelte de sig selv et kæmpe æg. 16 nu. Ja, og det er aldrig sket før. Den her konkurrence. Og det kommer nok heller aldrig til at ske igen. Nej, nej. I vinder 16-0, det gør det ikke. Nej, det gør det sgu nok ikke. Men vi håber på, at det sker igen nu. Tro, håb og kærlighed, det er for præst. Så den der pokal på det der kæmpe æg, det skal I selvfølgelig have. Så I har fået et kæmpe æg, og vi vandt. Giver en øl til at holde det varmt, så hvis I skulle få det igen, jo. Nej, nej. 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 Nej, nej.